Hej og stort velkommen. Mit navn er Berit Sigumfeldt. Jeg er sygeplejerske, foredragsholder og RTT-terapeut. I dag så vil jeg tale lidt om, hvordan og hvorfor narcissister de hjernevasker de mennesker, de omgiver sig med. For det er sådan, at for at kunne få den fulde kontrol og magt over dig, så må en narcissist kontrollere, hvad du tænker, hvad du føler, hvad du mener og hvad du tror på. Narcissisten vil bruge tid på gradvist at hjernevaske dig. Så det kan være rigtig svært for dig at gennemskue, hvad det er, der foregår. Narcissistens hensigt med at hjernevaske dig, det er at få dig til at tro, at narcissisten kun er venlig, hjælpsom og ærlig, og at du kan stole på ham eller hende, og at han eller hun kun har dine allerbedste interesser i sinde. Narcissisten udfører den her hjernevask for at vildlede dig, for at vildlede din intuition, og vildlede den virkelighedsfølelse, du har omkring vedkommende. Fordi hvis netop skulle ske det, at du begyndte at stille spørgsmålstegn omkring, hvem han eller hun i virkeligheden er. På den måde så implementerer de en falsk overbevisning hos dig om, at de er den, du gerne vil have, de skal være. Og den her falske overbevisning, det gør det rigtig svært for dig at tro på, at narcissisten kunne lyve for dig, eller bevidst såre dig, eller gøre dig ondt. Når du fanger en narcissist i en løgn, eller når din intuition fortæller dig, at der er noget her, der ikke stemmer helt overens i forhold til vedkommende, så vil dit sind med det samme overhøre det og benægte, for narcissisten har allerede sørget for, at dine tanker og dine følelser er i hans eller hendes kontrol. De her to meget modsatrettede overbevisninger eller tanker eller følelser, de skaber så meget uklarhed og forvirring hos dig. Så du må lukke ned for tanken om, at narcissisten lyver eller bevidst gør dig ondt. Fordi virkeligheden er for svær at forholde sig til. Du kan blive klogere på narcissisme og psykopati og lære mere om, hvordan narcissister og psykopater manipulerer med dig. Ved at læse mere på linket herunder.